Tak skal du have. I morgen afholdes der ramadan-arrangement på Christiansborg. Omkring 200 deltagere ventes at deltage i arrangementet i anledning af muslimernes religiøse højtid, hvor blandt andre Margrethe Vestager vil tale. Ramadan-arrangementerne har i en årrække mødt kritik, blandt andet fra Dansk Folkeparti, som ikke mener, at arrangementet hører til på Christiansborg. Og nu kan jeg sige velkommen til Fatih Alev. Du deltager ved morgendagens arrangement. Du er formand for Dansk Islamisk Center. Det, der skal ske i morgen, hvad er det, det skal markere, siden det skal foregå på Christiansborg? Det er jo en almindelig fastebrydning. Vi bryder vores faste i løbet af ramadan måneden hver aften ved solnedgang. Og så er der tradition for, at man af og til gør det i fællesskab med andre. Og så kan jeg så forstå, at Özlem Cikic fra SF har valgt at invitere sine kolleger og andre med til en middag ud på sin egen arbejdsplads. Og det er så meget af den slags sker i både det danske samfund og mange andre steder i muslimske lande også, at man arrangerer sammenkomster i forbindelse med, at man bryder fasen, så gør man det samme med andre. Hvorfor er det i din optik væsentligt, at det foregår på Christiansborg? Du siger det ligesom om, det er sådan lidt en passant, at det kunne være der eller et andet sted, men der er noget symbolik i Christiansborg, er der ikke det? Ja, men altså, det er jo ikke meget anderledes, end at Obama og før ham Bush og før ham Clinton er inviteret til middag i Det Hvide Hus, altså iftar, altså ramadan-middag, for muslimer og andre trosretningers repræsentanter og så videre. Altså, og i Sverige har man også haft den tradition siden 2006 i det svenske rigsdag. Så det er jo ikke, vi følger rent faktisk en trend, som er rent faktisk i mange andre steder i den vestlige verden. Så på den måde er det ikke ligesom en unik tradition, der er ved at opstå, at man afholder en ramadan-middag. Det er jo ikke sådan en rituel handling, som man inviterer andre til at skulle deltage i. Det er simpelthen at spise sammen, og du ved, når man spiser sammen, så er man også meget nemmere ved at lære hinanden at kende under sådan en uformelle rammer. Du siger, at vi følger sådan set bare andre landes traditioner, som det er sket i årevis. Den modstand, der har været i Danmark, specifikt det formuleret specielt fra Dansk Folkepartis side, oplever du så den som, kan man sige, til gengæld unik for Danmarks side i forhold til andre lande? Det gør jeg. Altså, jeg har lige talt med en parlamentsmedlem i svenske rigsdag, og han fortæller mig, at Sverigedemokraterne aldrig har brokket sig og protesteret imod dem, som egentlig man kunne så sammenligne med Dansk Folkeparti der. I Sverige, ja. De har aldrig brokket sig over sådan en middag, der bliver afholdt i det svenske parlament. Så det er lidt specielt, at Dansk Folkeparti brokker sig. Men altså, det har vi så efterhånden også vendet os til, så det er ikke noget, der påvirker os særlig meget. Hvor massiv opfatter du modstanden altså her i Danmark mod sådan et arrangement? Altså, hvor massiv opfatter du den? Jeg synes ikke, der er noget, der er modstand imod, at der bliver afholdt en ramadan-middag i de danske folketing. Altså, men jeg har hørt, at der er en... Man plejer at sige, at altså, som argument imod det, at det er en blanding, at man blander religion og politik sammen. Men hvis man skulle mene det, så skulle man måske også mene det samme om, at man åbner Folketinget med gudstjeneste i oktober måned. Og det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det er udtryk for hverken det ene eller det andet. Men opfatter du, Fatih Alev, at modstanden er stigende eller faldende til sådan et arrangement blandt andet? Jeg mener absolut, at den er faldende. Altså, de første par gange, at ramadan-middagen blev afholdt i Folketinget, der var der jo meget større ramaskrig, og måske også nogle kritiske røster fra nogle af de andre politiske partier, ud over Dansk Folkeparti. Men den kritik er forstummet. Altså, den kommer ikke længere. Jeg tror, folk efterhånden har forstået, at det her det ikke handler om religiøse, markering eller noget lignende. Altså, religion går hen med tiden og bliver en del af kulturen i et samfund. Og når man ser muslimer i så mange år og århundreder har fastet og markeret i forbindelse med fastemåneden, også har spist sammen osv., så er det en kulturel begivenhed rent faktisk. Og det er jo det, der egentlig skal ske. Der er nogle af os, som er til stede, som er religiøse, og som selvfølgelig skal bryde vores faste. Og så er der så mange andre, der ikke er fastende, men som kommer for ligesom at være sammen med os og,
at markere dagen sammen. Hvad tror du er den væsentligste årsag til, at du oplever, at modstanden generelt er faldende? Altså... Jeg tror, at der er formentlig nogle politiske signaler, der er blevet sendt til samfundet om, at det er en anden politisk virkelighed i dag. Altså, det er jo politikerne, der også har været med til at skabe den her forståelse af, om noget var problematisk eller ikke var problematisk. Men regeringsskiftet har en Det tror jeg. Det tror jeg. Der er noget, der tyder på det. Altså, vi ser nogle små signaler. Fætter BR lykønsker børn med nogle af de ramadan, og nu er der tilbud osv. Altså, det er sådan nogle små, måske i nogens øjne, ubetydelige ting, men som jeg tror, at I tilsammen giver et billede af, at vi er blevet mere sådan afslappet samfund i forhold til, at vi kan være forskellige i indbyrdes. Fatih Alev, tak skal du have. Velkommen.